Tak og velkommen. Nu vil jeg lave benbusser challenge. Jeg har en skål og et glas vand hver. Og servietter. Jeg skal lige have en serviet. Okay, så laver jeg snutte. Vi læser lige smagene op, og der er 2 af dem, vi ikke har. Ja. Først er Stinky Socks og Tutti Frutti. Den har vi. Så der er Rotten Egg og Buttered Popcorn. Den har vi. Så der er Vomit og Barf Den har vi. og Peach. Så der er Dog Food og Chocolate Pudding. Den har vi. Booger og Juicy Pear. Har vi. Baby Wipes og Coconut. Har vi. Okay. De 2 sidste, vi ikke nævnte, er dem, vi ikke har. Okay, skal vi... vil du spænde hjulet og se, hvad det bliver? Juicy Pear eller Booger. Den her. Hvad er den her? Ja. Så det her, det er enten saftig pære eller... Bussemænd. Ja, så lad os starte. Pære! Et point til mig. Og jeg skriver op i toppen, hvor mange point vi har hver. Men det her, det er ikke pære. Jo, det er. Okay, jeg vil lige finde den næste. Okay, det var jeg god til. Jeg gjorde det ikke. Bræk eller fersken. Lækkert. Okay, Lad os skal vi starte. begynde? 1, 2, 3. Ja. Bræk. Og pointene er 1 god og 1 dårlig og 2 dårlige til mig. Så der står 1-0. Okay, Natty, så er det dig. Ej, jeg kan ikke finde ud af at spille det. Frødende æg eller popcorn. Vil du have den helt gule, eller? Du får den helt gule. Hvis det bare er popcorn, så bliver jeg bare sådan... Okay, 3, 2, 1. 1, 2, 1. Der er igen smag af den. Okay, så 2 dårlige og 1 god. Og 3 dårlige. Jo. Sådan der. Tutti Frutti eller Stinky Socks. 1, 2, 3. Ja, du fik Tutti Frutti. Det smager som sådan noget bobbeltyggegummi. Hvad fik du? Skinke sukker. Kan jeg lide det? Ja. Den er faktisk en af de bedste, hvis du får sådan lidt Frutti. Det vil jeg godt sige. Mig tur. Nå, der er den. Ew. Den har vi ikke. Ew, på det se. Okay, det kan Skal vi se? Jeg skal lige vise den. Okay. Nej, det kan du ikke se. Ja, sådan, det er sådan saftet og sådan, og det er alt sammen nattis. Så det der er sådan nattis i den der ende, sådan, Den har vi allerede prøvet. Kan vi ikke bare så coconut? Jo. Baby wipes. Jeg Så det er en kokosnød. Eller vådservietter. Vælg det. Altså vådservietter til babynumser. Det er klart. Okay, 1, 2, 3. Jeg er ligesom Bounty. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Så du har fået 2 gode og 3 dårlige, og jeg har fået 3 dårlige. Ej, 4 dårlige og 1 god brun. Det her det er baby wipes, tror jeg. Baby wipes er ikke god. Okay, dog food. Ja, jeg spiller overhovedet ikke bare lige med mine fingre. Ej. Hundemad eller chokoladepudding. 1, 2, 3. Chokolade! Hundemad. Fuck, den her stinker. Lad det får du. Stinker det? Det stinker af mit hunds mad. Okay, så 4 tag den op til vinduet.
4 Og til dårlige. videre står der 4 dårlige til Natty og 2 gode. Og 2 gode til mig og 4 dårlige. Fuck, stinker. Så sidder vi bare og spiser de sidste, og det prøver. Jeg tager en juicy pear eller blueberry. Måske skulle vi tage den der ned. Bussemænd. 3, 2, 1. Jeg har ikke så meget i munden endnu. Jeg vil have den på mig selv. Natty. Det er bussemænd. Det smagte bag. Ej, den her, den stinker. Det Så er de frutti og... stinkende søvn. Tak min. Dårlig tyggegummi. Stinkende socks. Ja, det smager som tyggegummi. Og jeg fik kokos. Nej, det gør jeg ikke engang. Jeg fik kokos! Fersken eller bræk. Fersken. Nej, det er klart. Den har en dårlig smag, den der fersken. Hundemad eller chokoladefodring. Har jeg ikke spist min? Jeg fik chokolade med igen. Eller chokolade med. What the fuck? Jeg fik chocolate pudding. Fuck, den var lille. Og vi har tømt den. Nej, næsten. Hashtag. Han er ikke noget, du ikke. Rykker.